Godmorgen og velkommen til en ny video på min kanal. Det her det er 4. vlog, jeg kommer til at lave på min YouTube-kanal med Dubai. Så nu skal vi til at have noget rigtig lækker morgenmad, så det kan I se lige her. Nu skal vi ned og bade. Vi er i Dubai. Den er bad, og det er bare mega hyggeligt og mega fedt, og vi skal snart have massage. Nu skal vi tage ud. Nu skal vi tage ind i et center. Ja. Jeg smager den her lilla en, og det færdig med at spise. Jeg skal selvfølgelig taste Dubai-chokoladen, så lad os åbne det. Oh my god. Shit. Okay, lad os lige lave knækket. Er I klar? 3, 2, 1. My god. Okay, lad os taste det. 3, 2, 1. Smager godt, den ja. Meget godt. Vi er ude af centret. Nu skal vi på legepladsen, og så skal vi faktisk bare hjem. Vi er ved legepladsen, og mig og Hattie, vi skal gå ind, men vi ved ikke lige, hvordan man kommer ind. Jeg tror, man kan gå ind der. Lige Hattie. Kun gang der på den, ellers så falder man ind i sådan en væg. Jeg er kommet hjem, og jeg siger godnat for i dag. Og så kommer der en ny vlog i morgen. Hej hej!